så er på Esbjerg-spillerne både fysisk stærke, men også dygtige til at komme på kant hele tiden. Så var hun der, Line Havsted. Ja, de måtte vente 6 minutter og 40 sekunder på den. Prøv lige at se det der. Det er altså... Jeg ved godt, man kan se lidt tidligt, hun gerne vil skyde på det, men det er altså et lækkert skud, hun har. Og det der skud, hun lyskert braget afsted et meter længere ud. Og det er jo det, vi har siddet. Og Line Havsted, som i flere sæsoner er blevet talt op til et af de største talenter i dansk kvindeholdbold på Vesterbakke. Lige nu viser hun der hvorfor. Nu kigger hun foran. Hun til at skære lidt ned på søvnen. Og blive op og se TV2 Sport. Havsted. Nappeguldvinderne fra Esbjerg. Og der på udbane. Line Havsted, Viborg foran med 3. Men de vinder det her opgør i Esbjerg. Viborg, Line Havsted. Cementerer sejren. 30-27 nu.